Hvad gør vi? Skal vi hver især tage noget, eller timer vi op 2 og 2, eller hvad gør vi? Var det ikke en idé at time op 2 og 2? Det kan vi godt. Så er der måske også lidt flere inputs på det. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at få den der med lampe. Jamen, det kunne jeg egentlig også. Så har vi et team lamp. Det er langt. Ja, okay. Team Ram. Det er over 5 betydning. Det er heroppe i sådan noget. Ja, det tror jeg. Vi kan bare se det. En med krydder. Ja, og en ren smuk. Skal vi gå ind og finde en smuk? Ja, skal vi. Hold da fest. Nogen der ikke har fået? Og der vil der i hvert fald noget, der trænger igennem af krydderierne fra den her. Det er ikke bare røg. Nej. Vi vil længere ned i temperatur, så giver dem lidt længere tid for at varme stille og roligt. Ja, så må de ligge Ja, og den simple grund det er, at vi gider ikke noget tør pulp på. Lidt resten, eller jeg skal lidt resten. Det gør jeg. Jeg skal hele resten. Oh.